Det mægtige par, Azari og fru Inge, står i 1100-tallets første halvdel ret op og forærer deres kirke og dens udsmykning til vor Herre. Både mand og kone står bag kunst og arkitektur. De føler sig på lige fod med selveste skaberen. En tilsvarende mentalitet gør sig gældende i Gørlev 100 år senere. Stifteren overrækker til vor Herre en kirke, der snarest ligner en model af en domkirke, og slet ikke Gørlev. Hans kone er skildret overfor i et stærkt restaureret maleri. I dag ser hun ud til at donere en gejstlig dragt, men måske har hun oprindeligt peget på et foster i sin mave. Selvcentrerede stifterbilleder findes ikke i Jylland. Her ser det ud til, at offergaven til vor Herre fra en fornem klædt abel også skulle repræsentere de grupper af jordbesiddere, som stod bag byggeri og udsmykning. I Anst Kirke er indmuret en gravsten med et relief af en kone og en mand, som optræder i en vidunderlig blanding mellem det repræsentative og kærlige. De kan sagtens have stået bag opførelsen eller udsmykningen af kirken, men de optræder ikke som stiftere. En høvisk kultur gennemsyrer 1300-tallet. Følelser og ærbødighed bliver synlige i kunsten. Den mand, som opførte og udsmykkede et kapel til Sydsjællandske Ørslev Kirke, rækker knælende en model til Johannes Døber, som i størrelse og grovhed langt overgår med scenen. Den knælende ydmyghed forsvinder gennem resten af middelalderen. I Vestre Sallerup optræder i 1400-tallets begyndelse en adelsfamilie, hvis overhovedet rækker en gave til den yngste af de hellige tre konger, som skal viderebringe gaven til Jesusbarnet. En slags erbødighed over for Kristus, som dog brydes af middelalderens flotteste hat, der klæder Pernille Tots yndige hoved. På herregården Bollerup sad Barbara Brahe som enke efter rigsråd Oluf Stisen. Hun har lavet sig og sønnen male, klemt lidt inde i overgangen mellem skib og kor. De holder skriftbånd tværs over kirken. De eventuelle latinkyndige læste, at år 1476 lod velborgne kvinde, fru Barbara Brahe og hendes søn Oluf Stisen, denne kirke tække på ny, klokkerne indvi, kirken male indvendig osv. Hun var enke siden 1469. Det drejer sig ikke om et gravmonument, men om kirkens vedligeholdelse og udsmykning. Og om hendes moderrolle for den umyndige søn. Indskriften slutter med, bed for os. Fra den højadelige Barbara Brahe til kirkeværgerne i en af tidens driftigste byer, Stege, er der et spring i anvendelsen af kunsten. En spragleklædt mand kommer gående med tre dyr, måske hunde, i snor. I hånden holder han et horn, måske et jagthorn. Måske opfattede bysbørnene det som et drikkehorn. I rosetten over ham ses en række navne. Oluf Jensen, Hans Ravne, Morten Christoffersen, Jep Voldsen, Kristen Meje. Hvem de er, står skrevet ved siden af. Kirkeværger. Det er vel dem, som har stået for kirkeudvidelsen og for udsmykningen. Midlerne hertil stammer fra Danmarks første skat, tienden, hvoraf en tredjedel gik til kunst og arkitektur. I Brejninge Kirke på Ærø sidder nogle bønder i blomsterkalke med deres arbejdsredskaber. Har de betalt for udsmykning som tak for en god høst, eller i håbet om sjælens frelse? Kaperkaptajn og sørøver Hans Potthorst havde brug for sjælefrelse. Han har finansieret malerierne i karmelitermunkenes Maria Kirke i Helsingør. Munkenes kendteste talsmand, Poul Hellesen, skrev, at Potthors sjæl hørte hjemme i helvede. Ikke alle mæcener er lige vellidte.